Velkommen til endnu et webinar her fra Velas. Vi sender igen fra Vissenbjerg. Rigtig vigtigt den her gang, det er, at man får stillet spørgsmål undervejs. Også igen på grund af den her forsinkelse her. Så har man spørgsmål undervejs, så er det vigtigt lige at få det skrevet ude i højre side, så vi når at få dem med, inden vi slutter. Ellers så står vi klokken 15.35, og så kommer alle spørgsmålene, fordi der lige er lidt forsinkelse ude hos jer. Så fyr endelig løs med spørgsmålene undervejs. Jeg vil præsentere Kasper, som står for dagsordenen i dag. Kasper han sidder normalt i Søften, i vores afdeling i Søften. Så han er kommet til Fyn i dag. Og ellers så tænker jeg, at jeg giver ordet videre til Kasper, som vil præsentere dagsordenen. Ja. Jamen, hvis vi starter ud, så skal vi igennem en dagsorden. Og det vi skal høre om i dag, det er e-fakturer. Og det underliggende til e-fakturer, det er jo, jamen, hvad er en e-faktura, og hvordan kan den skabe værdi for jer? Vi skal snakke omkring betalingsløsningen, og hvordan modtages en e-faktura. Hvordan behandler vi den så, når den er kommet ind i SumMax? Og hvad er det for nogle hjælpetekster, vi skal bruge? Så har vi et tillægsprodukt, som hedder NemFaktura Plus, som vi også skal ind og vende. Og så snakker vi lidt om, hvad der kommer til at komme i fremtiden. Og her vil vi snakke om noget, der hedder godkendelsesflow, som vi får inden for Roger. Godt. Skal vi ikke bare hoppe ud i det? Til at starte med, så skal vi snakke om, hvad er en e-faktura? Og det slide, som jeg har taget med i dag, det er jo sådan set en modelopbygning af, hvordan SumMax ser ud. I kan jo nok se herude, at vi har en helt almindelig faktura, og det som alle vores kunder egentlig kører med, det er, at de er vant til at enten videresende eller tage et billede af den her faktura, og så lander den over i SumMax. Det er ikke det samme, som er gældende for en e-faktura. E-fakturaen den kommer direkte fra jeres leverandør af, sådan så at den ikke skal mellemlande på, ud i postkassen eller på jeres egen computer. Fordelen ved en e-faktura, jamen det er jo, at den ikke skal mellemlande, så I skal ikke bruge tid på at videresende den. I får også indflydelse på bogføringen i forbindelse med, at I kan tilføje en hjælpetekst, og I kan splitte bilaget ud. Det giver også et øjebliksbillede. Det gør det også for jeres assistent. Når I trykker bogfør på et e-faktura, så vil der gå en time, og så vil jeres assistent have den over i Ø90. Det vil også give et bedre overblik over hele økonomien, fordi at I sådan set får fingeren lidt mere på pulsen. I får selv lov til at vælge, hvad det er for nogle kontonumre, som bilaget skal posteres ud på. Og det, som jeg også slår allermest på, det er, at vi får alting i én arbejdsgang. Det, jeg mener med det er, at når bilaget det lander over i SumMax, jamen så åbner I det jo op, tilføjer en hjælpetekst, og så hvis man har det øvre modul på herover, altså betalingsløsningen, så har vi en knap, der hedder bogfør betal. Og på den måde, så kan I faktisk med en arbejdsgang få bogført, konteret, splittet bilaget op, hvis nødvendigt, og betalt bilaget over i banken. Så betalingsløsningen er et tillægsprodukt til e-fakturerne. Ja. Og I husker jo selvfølgelig bare, at I skal stille spørgsmål, hvis der kommer noget undervejs. Godt. Hvis vi lige kigger meget overordnet på, jamen, hvordan modtages den her e-faktura egentlig, jamen, så er I jo vant til de helt traditionelle kanaler, hvor vi modtager bilag på mail, ind på e-boksen. Det kan være, at vi får nogle bilag fysisk. De kommer enten stukken i hånden eller ude i postkassen. Og så har vi også de her portaler, altså eksempelvis Arla eller MitVelas, hvor der kan gemme sig nogle bilag. Og dem videresender I jo via vores NemFaktura-mail, og så lander de i SumMax. Og bare lige for at få det ridset op, jamen, så kan vi jo se, at de her EAN-fakturer, de kommer direkte fra leverandøren. Så i arbejdsgangen med e-faktura, der starter vi faktisk over her i trin 2, i stedet for i trin 1. Når bilaget er kommet ind i SumMax, så har vi jo så de her to valgmuligheder. Vi kan enten vælge at trykke bogfør på e-fakturen, og så vil vi modtage en kvittering. Det skal vi nok komme mere ind på lidt senere. Eller også så kan vi få den her betalingsløsning. Hvilket jo gør, at vi ikke behøves at åbne netbanken fysisk op og betale vores bilag, ligesom vi plejer at gøre. Når man modtager en e-faktura,
jamen så står vi lige pludselig under det her modul inde i Sumax, der hedder e-faktura. Det I er vant til, det er måske at gå ind under fanen, der hedder e-arkiv. Når vi står inde i modulet, der hedder e-faktura, så er det vigtigt, at vi vælger, at vi kun vil se de bilag, som er til bogføring, ligesom over i e-arkivet, hvor I kun vælger de bilag, som er modtaget. På samme måde så vil I få en række bilag hernede af, med alle de bilag, som mangler at behandles og betales. Hvis vi prøver at åbne en e-faktura op, nu ved jeg godt, det kan være en lille smule småt at se på, så jeg prøver lige at læse den lidt op for jer. En e-faktura er, afløftet, sådan så at vi kan tilføje en hjælpetekst på hver eneste varelinje. Så hvis vi kigger på den øverste faktura her, jamen så står der 2 gange reparation af traktor og 2 gange reservedel. Nederst har vi skruer. I dette tilfælde øverst oppe, der har vi valgt at tage stilling til bilaget ved at sige ens kontering. Når vi giver den et klik herover i ens kontering, så vil computeren aflæse, varelinjen, som er reparation af traktor, og så prøve at kontere bilaget ud fra den tekst. Når vi siger ens kontering ud fra reparation af traktor, men vi ikke har sat noget i de øvrige varelinjer, så betyder det, at alle de tomme varelinjer, de vil gå på samme varelinje som reparation af traktor. Det synes jeg ikke personligt er den allerbedste løsning, så jeg vil hoppe hurtigt ned til eksempel 2 hernede. For i eksempel 2, der har vi valgt at tilføje en hjælpetekst. Der har vi sat vedligeholdelse af traktor på, og så mere udspecificeret har vi så sagt, jamen det er en John Deere traktor. Ligesom før, så sætter jeg et kryds herud for ens kontering, og så vil de tomme varelinjer gå på vedligeholdelse af traktor John Deere. Hvis vi så prøver at gøre det en lille smule mere kompliceret, og sige, jamen på den her faktura, der har vi faktisk ikke kun købt dele til John Deere traktoren. Der har vi også købt dele til Massey Ferguson traktoren. Jamen, øverst hvor der står reparation af traktor, der sætter jeg igen vedligeholdelse af traktor John Deere på. Men i modsætning til det øverste eller det mellemste bilag, så vælger jeg hernede på reservedel og sætte vedligeholdelse af traktor Massey Ferguson på. Den her gang der har jeg flyttet mit kryds herover i ens kontering til ned ud foran Massey Ferguson, hvilket jo gør, at den nederste varelinje, varelinjen med teksten Massey Ferguson, og de 2 øverste her, de vil gå på det samme kontonummer, altså vedligeholdelse af traktor Massey Ferguson, og det øverste bilag vil gå på vedligeholdelse af traktor John Deere. Så på den her måde, der har jeg nemt overskueligt bogført mit bilag. Jeg har konteret det og splittet det ud på 2 forskellige traktorer. Men hvordan fungerer det egentlig med de her hjælpetekster? Kan man bare få lov til at skrive en hjælpetekst over i Sumax? Nej, det kan vi simpelthen ikke. I kan vel at mærke skrive en tekst over i Sumax, men hvis I skriver en tekst over i Sumax, så er den ikke koblet op på et kontonummer. Det skal simpelthen gøres inden for Ø90. Hvis vi har nogen med i dag, som er Ø90 online-brugere, så vil I selvfølgelig kunne gå over og lave den her hjælpetekst på egen hånd. Men ellers så er det vigtigt, at I enten kontakter jeres digitaliseringsmedarbejder eller jeres økonomiassistent. Hvis man alligevel kommer til at skrive en tekst herover, så vil man få en fejlmeddelelse. Den vil stå ovenfor her. Så hvis man opdager den, så er det vigtigt, at man tager kontakt ind til ens regnskabskontor, sådan så vi sikrer os, at den går på det rigtige kontonummer. Vi vil også over i Ø90 kunne opdage, hvis I har oprettet en hjælpetekst på egen hånd. Det er også vigtigt at forstå, at selvom at hjælpeteksten over i Sumax, den gentagne gange bliver ved med at stå herinde, så betyder det altså ikke, at den er koblet op på et kontonummer. Hvis I selv har oprettet den i Sumax, så vil den blive ved med at komme frem. Godt. Hvis vi har en e-faktura, og vi vel at mærke har betalingsmodulet, altså hvor vi kan få lov til at bruge knappen herovre, der hedder bogfør betal, og vores regning er blevet rød hernede, altså at den er gået over betalingsdatoen, så kan vi
med få enkelte klik få lov til at redigere betalingsdatoen, sådan så vi stadigvæk kan få lov til at betale dem. Nogle af jer kender nok det her levn fra fortiden af, at hvis de blev røde herhenne, jamen så kunne man ikke få lov til at betale dem, fordi vi sjovt nok ikke kan få lov til at betale tilbage i tiden. Men det er der jo så kommet en løsning på. Vi klikker sådan set bare herover på billedet og klikker på funktioner, og så får vi muligheden for at sige redigere betalingsdatoen. Så vil I få den her kasse frem, hvor I så kan vælge den ønskede dato for betalingen. I kan nok bemærke, at der er mange af de her felter, som er røde, og det er jo selvfølgelig fordi, at vi ikke kan vælge en lørdag eller en søndag, eller en dato, som vi har passeret. Godt. Og jeg kan se, at Peter han gerne vil lige komme med et indspark. Ja, fordi der var lige kommet nogle spørgsmål ind på chatten derinde, eller inde på... Ja. Og et af spørgsmålene, det er om fakturerne. De her e-fakturer, de ser ud som, når vi modtager dem på mail. Nu er det en her, der modtager fra Velas, ja. Som den eneste lige nu. Men måden, de ser ud på... jeg ved også, Kasper, du kommer ind i Sumax lidt senere, så vi også får dem at se derinde. Ja. Og nu kommer du ind på noget, hvor vi også både ser en e-faktur som e-faktur. Og det, jeg tror, spørgsmålet her også går på, det er det den her pæne pdf, vi får at se, når vi kommer ind? Og det er jo faktisk et rigtig, rigtig godt spørgsmål. Især fordi det ikke er tilfældet, fordi vi får ikke den her helt pæne pdf at se. Nu har jeg lige et testarkiv her, hvor vi kan prøve at se, jamen, hvordan er det en e-faktura egentlig ser ud. Bare lige for alle med, så står jeg nu under modulet her, der hedder e-faktura. Så er vi tilbage igen. Og jeg sikrer mig bare lige, at jeg er i den rigtige ejendom. Godt. Så jeg klikker ind under modulet her, der hedder e-faktura. Og nu har jeg ikke nogen bilag, som mangler at blive bogført. Så jeg bliver lige nødt til at gå herop og vælge alle. Men ellers så er det helt korrekt, at vi altid skal stå under, fanen her, der hedder til bogføring. Billedet, det åbner jeg op, ligesom I kender det, over på forstørrelsesglasset. Og så kan vi prøve at se, jamen, hvordan er det en e-faktura, den ser ud. Okay. Jer, der kigger med nu, I kan lige få en servicemeddelelse, fordi at vi har lige fået en meddelelse fra CGSA om, at Ø90 og Sumax er nede. Men jeg kan se, at jeg alligevel har fået mulighed for at kunne åbne den her e-faktura op. Det er fordi, vi snyder lidt, Kasper. Det rigtige Sumax og Ø90 er nede. Og det vi lige inden vi gik i gang, da vi kunne konstatere, at vi ikke lige kunne komme på, er inde på her, det er sådan et testmiljø af Sumax. Godt. Jamen hvis vi prøver at fortsætte og kigger på den her faktura, jamen så kan vi jo stadigvæk se, hvem afsenderen er. Nu skal I ikke gå for meget i detaljen i forhold til, hvad der står her, fordi at jeg kan se, at det er min kollega Esben, som har lagt den her ind. Men vi vil stadigvæk kunne se, jamen, hvem er afsenderen af fakturen, og hvem er modtageren. Hvis vi scroller en lille smule længere ned, så kan I se, jamen, at hver eneste varelinje her er afløftet, så det kan godt virke en lille smule kryptisk i forhold til, hvad man er vant til at se på den her pdf. Hvis vi går længere ned, jamen, så har vi jo stadigvæk beløbene, både uden og inklusiv moms. Og hernede, der har vi, jamen, hvornår skal den betales, og hvordan skal den betales, i tilfælde af, at man nu ikke har betalingsløsningen. Godt. Vi kan jo lige prøve, nu hvor jeg alligevel har billedet op, og lige tage den mere konkret. Jeg kan ikke få lov til at ændre i varelinjen heroppe, men jeg kan jo snakke ud fra det her eksempel, som Esben han har lavet. Igen, så har vi en faktura fremme, hvor der er reparation af traktor. Nu har vi også lidt hjælpematerialer, noget arbejdsløn og et topnøglesæt. I det her tilfælde så har vi valgt, jamen, vi har kaldt den her for traktor 1. Vi behøvede ikke at sige, jamen, det var John Deere eller noget andet. Vi har simpelthen bare sagt, jamen, det er en traktor 1. Så det er den tekst, jeg bliver sat på. Og så har vi klikket af i ens kontering, sådan så topnøglesættet, arbejdslønnen og hjælpematerialerne og selvfølgelig reparationen af traktoren går under det samme kontonummer. Det der topnøglesæt der, Kasper, hvis det nu skulle have været, det er jo formentlig noget, der skal stå i værkstedet. Ja.
så skulle det måske ikke lige have været til traktor 1. Det var måske ikke lige traktor 1, der skulle betale for den, Nej. Hvis man kigger ind i konteringen. Hvad skulle man så lige have gjort på sådan en som den der? Ja, jeg er glad for, at du spørger, Peter. Herover, jeg ved ikke, om I kan se det, men der er en lille pil, der peger nedad. Og det er sådan en drop-down-menu. Så havde jeg kunne klikke her, så ville jeg kunne have fået et udvalg af hjælpetekster, som var oprettet inden fra Velas af. Og så ville jeg jo så have valgt den hjælpetekst, som hed værksted. En anden løsning kunne være, at jeg havde klikket mig ind på linjen her, hvor der står hjælpetekst, og så bare have skrevet VE, og så ville værkstedet formentlig have dukket op, og så kunne jeg have trykket den ind. Og hvordan er det med den? Skulle man have trykket på, skulle man have valgt værksted først eller sidst, eller hvis man lige skal tage rækkefølgen i det? Ja. Det der egentlig er essentielt, det er bare, at vi venter med at trykke på ens kontering, indtil vi har sat alle de hjælpetekster på, som vi har brug for herinde. Så kan man jo sige, jamen, hvad for en skal jeg sætte ens kontering på? Jamen det skal du på den hjælpetekst, som jo egentlig dækker over mest på bilaget. Altså, jeg havde jo ikke lyst til at skrive traktor 1 ved reparation traktor, hjælpematerialer og arbejdsløn, og så har jeg skrevet værksted hernede. Jeg havde jo mere lyst til at sætte ens kontering, og så bare skrive værksted i bunden. Ja. Havde jeg nu haft nogle flere e-fakturer at lege med, så havde jeg jo sådan set bare sagt næste herinde, og så havde jeg gennemgået den igen, sat de rigtige hjælpetekster på, konteret og udspecificeret, hvis det var muligt, eller hvis det var nødvendigt. Og lige så snart jeg var igennem alle mine e-fakturer, så ville jeg lukke dem ned. Og så vil vi have to forskellige muligheder. Det første, jeg altid vil gøre, det var, at jeg vil markere dem alle sammen. Og så kan vi vælge imellem, om vi skal sige bogfør. Hvis vi valgte at sige bogfør, så vil bilagene blive bogført, konteret og splittet op, hvis vi havde valgt det. Og så vil jeg få en kvittering ud med betalingsdato, betalingsbeløb, et registreringskontonummer eller et indbetalingskort, som jeg så kunne have taget med over i banken, altså hvor jeg simpelthen kopierer og sætter ind i min netbank manuelt, og på den måde have betalt bilaget. Den anden løsning er, at vi kunne have brugt knappen herovre, der hedder bogfør betal. Og havde jeg givet den et klik, så havde jeg fået en boks op med mit NemID. Og lige så snart jeg havde tastet mit NemID ind, jamen så ville bilaget have blevet betalt i banken. Så har man betalingsløsningen, og nu nævner jeg det lige igen, jamen så kan vi simpelthen få lov til at gøre alting i en arbejdsgang. Bilaget det ligger herinde til os. Vi har ikke skulle gøre noget aktivt for at det kom herind. Jeg skulle aktivt åbne det op, vælge en hjælpetekst, og når jeg var færdig med det, så kunne jeg sige bogfør og betal, og dermed være helt færdig med bilaget. Godt. Det var lidt smart med at få, når du trykker bogfør, og få den der kvitteringsside op, hvor du har alle betalingsoplysningerne. Fordi så kan man koncentrere sig om arbejdet i netbanken. Ja. Ved siden af... Ja. Og det er sådan set heller ikke noget, man behøver at tage stilling til lige nu. Der er en mulighed for, at man enten siger print på den, hvis man bedre kan lide at have bilaget i hånden. Man kan jo vælge at trykke på knappen, der hedder send til e-mail, så vil den automatisk blive sendt over på ens egen mail, og så kan man vælge at betale, når der enten er likviditet, eller når man har lyst, eller tid. Godt. Det tror jeg sådan set var kapitlet for e-faktura. Så skal vi prøve at snakke omkring modulet, der hedder NemFaktura Plus. Det her det er jo den samme tegning, som vi havde til at starte med. Og i den første tegning, der havde vi jo e-fakturerne, som gik automatisk ind. Men lad os nu sige, at vi har kontaktet vores leverandører og fået dem til at sende e-fakturer ind, men det ikke var dem alle sammen, der kunne. Så vil vi jo stadigvæk modtage bilag over på e-mailen, e-boksen og fysisk i hånden. Jamen så vil vi så kunne bruge NemFaktura Plus mailen. Det den vil gøre, det var, at når vi siger videresend, ligesom I plejer at gøre, så i stedet for at den lander over i fanen, der hedder e-arkiv, så vil den prøve at blive konverteret til en e-faktura. Jeg vil dog sige, at det ikke lykkes os 100% i tilfældene, men efter vores beregninger, så vil det være et sted mellem 80-85%, som bliver konverteret til en e-faktura.
Og så tænker man jo nok, jamen hvad sker der med de sidste 10-15%? De sidste 10-15% vil lande over i Sumax, ligesom I kender det. Den eneste forskel, der er, det er, at de vil have en kommentar nede i kommentarfeltet, hvor de skriver til os, hvorfor den ikke kunne blive konverteret. Et spørgsmål, Kasper. Der er en stor del af de her e-fakturer, eller de her almindelige PDF-bilag, som man vil forsøge at få konverteret til en e-faktura, fordi man så gerne vil have muligheden for at få konteret, eller muligheden for at kunne betale nemt ved at trykke bogfør og betale. Mm-hmm. Der er vel en stor del af de bilag, som jo heller ikke giver mening at konverteres. Noget som kontoudtog fra banken. Ja. Der er en stor del, en stor mængde af bilag, som... Ja, en afregning, et kontoudtog er jo rigtig gode eksempler. Jamen, i forhold til de bilag, så har vi oprettet en negativ liste. Og det, som den her negative liste, den kan gøre, det er, at den kan gå ind og afvise de her bilag. I kender jo nok også alle sammen, at jamen, vi får automatisk data fra jeres foderstoffer og slagterier. Men dem vil vi jo helst heller ikke have ind som en e-faktura, så de står også på negativlisten og gør egentlig bare, at vi afviser, at den skulle blive konverteret til en e-faktura. Hænder det, at man alligevel kommer til at sende den ind, som om den skulle konverteres, jamen så vil bilaget bare lande over i Sumax, ligesom I kender det. Så det, man skal kunne forvente med det her, det er sådan set alle de bilag, man også går ind og sætter til betaling i netbanken, de som udgangspunkt bliver konverteret i rigtig, rigtig stor grad. Ja, og, ja. Det vil vi gerne give en garanti på, at langt de fleste de vil. Hvis vi prøver at kigge på en NemFaktura plus e-faktura, jamen så vil den være markeret inde i fanen, der hedder e-faktura. Så vil vi over i venstre side kunne se sådan en lille plus. Og det betyder, det er jo så, at den er blevet konverteret. På en NemFaktura plus mail, der har vi jo også det her originale PDF-bilag. Så hvis vi åbnede bilaget op, så vil vi her ved siden af knappen faktura have en knap, der hedder PDF med et lille plus ind i. Hvis jeg gav den et klik herover, så vil jeg kunne se det originale bilag, altså som en PDF, ligesom I ser det inde på jeres mail. Det var lidt som supplement til det der med, hvordan er det sådan en e-faktura, den ser ud. Jamen det var det Kasper viste lige før inde i Sumax. Det NemFaktura Plus i hvert fald gør, det er, at man også får den originale PDF-fil med. De leverandører, der sender direkte e-faktura ind, som ikke bliver konverteret, men kommer som en e-faktura direkte fra leverandøren, de sender også nogle gange den her PDF-fil med, men langt fra altid. Vi ved, at det koster et par øre at sende sådan en PDF-fil med, så det er der mange leverandører, de har fravalgt at sende det bilag med. Men NemFaktura Plus, der får man altid PDF-fil med. Så der har vi da nogle kunder, de fravælger simpelthen at sige, jamen jeg skal ikke have den fra leverandøren, fordi der får jeg ikke PDF-fil med, den skal jeg have med. Jamen så bruger man det her NemFaktura Plus i stedet for. Ja. Godt. Men så skal vi jo prøve at snakke lidt, Peter, om, hvordan kommer man egentlig i gang? Altså, som udgangspunkt, hvis man gerne vil have den her faktura fra leverandøren af, jamen så handler det jo om, at man kontakter leverandøren. Der har man så en mulighed for at få en skabelon inden for os af. Det skal jo siges, at jeres leverandør kan jo ikke bare begynde at sende en e-faktura ind til jer. Der skal jo selvfølgelig være åbnet op inden for vores side af, og så skal leverandøren også have det her EAN-nummer for at have muligheden for at sende den ind til jer. Der kan I så få en skabelon inden for os af. Det skal også siges, at har man ikke lyst til at kontakte alle sine leverandører og tænker, at ens tid er bedre brugt et andet sted, jamen så kan man nok også få en af os til at kontakte ens leverandør. Hvis man snakker omkring en e-faktura, og hvorfor skal jeg vælge det? Jamen, altså hvad er dit mål med e-fakturen? Jamen så handler det om at få indflydelse på bogføringen. Du kan jo selv komme ind og vælge, hvad er det for et kontonummer, den skal ligge på. Skal bilaget splittes op? Det kan godt være, at vi er rigtig dygtige herinde til at bogføre og kontere, men det er jo jer, som sidder ude på bedriften, som ved, jamen, hvor er lige præcis det her, det er blevet brugt henne. Man skal også kunne vælge det, hvis man synes, at man gerne vil spare noget tid. Jeg vil i 9 ud af 10 tilfælde sige, at man kommer helt bestemt til at spare noget tid, hvis man har den her betalingsløsning. Det gør det altså bare meget nemmere, hvis man lige prøver at tænke på, hvor mange gange man egentlig har fat i et bilag i dag.
Jamen hvis man kan slippe afsted med kun at have fat i det en gang, så vil jeg mene, at det er tidsbesparende. Så er der også nogen, som vælger at få e-faktura på baggrund af, at de gerne vil have et dashboard. Og grunden til, at e-faktura er relevant her, det er fordi, at e-fakturerne, de bliver, altså når I siger bogfør på dem, eller bogfør betal, så går der en time, før vi har dataen inde i Y90, og dermed også over i dashboard. I har jo så også mulighed for at, kontere bilaget på de rigtige kontier, sådan så de også er opdateret. Med andre ord, så skal man ikke vente på, at ens assistent har været inde og bogføre op, hvis man gerne vil have et øjebliksbillede over et dashboard. Hvis vi så skal prøve at snakke om, jamen, hvem kan egentlig sende en e-faktura, så har vi en tommelfingerregel herinde. Og det er, at jamen, alle de store leverandører, de kan. Alle de mellemstore, de kan også godt. Og så har vi enkelte af de små leverandører, som kan være med. Så anbefalingen er, hvis man gerne vil køre 100%, altså hvis man gerne vil have så meget over som overhovedet muligt på en e-faktura, så synes jeg, at man skal gå igennem og kontakte sine store og mellemstore leverandører og de små. Og så til de små leverandører, som ikke har et økonomisystem, som kan sende e-faktura, så synes jeg, at man skal vælge NemFaktura Plus. En anden ting er så også, jamen altså, hvis man gerne vil prøve e-fakturerne af, uden at skal hele vejen igennem ens leverandører, jamen så kan man jo vælge at starte ud med NemFaktura Plus, og prøve at se, om det er noget for en. Det gør det i hvert fald noget nemmere, i stedet for at man starter ud med at kontakte alle ens leverandører, og hvis det så ikke var noget, jamen så skal man jo kontakte dem igen og sige, hov, jeg vil faktisk gerne modtage den på min e-mail igen, i stedet for over i mit Sumax arkiv. Ja, så måden at komme i gang med det på, det kan variere lidt efter, hvad målet med det er. Er det at kunne sætte bilagene nemt til betaling? Jamen så er det jo ikke måske de enkelte leverandører, man er interesseret i kun at få e-faktura. Så er det måske mere den mængden, altså få så meget ind som overhovedet muligt. Ja. Og som Kasper siger, en måde at prøve det af på, det er jo at få tilmeldt sig den her konverteringsmulighed med NemFaktura Plus, hvor man sender sine PDF-bilag ind, de bliver forsøgt konverteret til en e-faktura, man får indflydelse på, hvor de kan bogføres ind, og man får den her mulighed for at kunne betale med betalingsløsningen. Og finder man så ud af efter et par måneder, og det her, det er for meget, konteringsdelen, det fylder for meget, det får jeg for lidt ud af, eller det generer mig for meget, eller jeg får for lidt ud af betalingsløsningen, jeg skal alligevel ind i netbanken og betale en hel masse andet, jamen så kan man meget nemt fjerne fluebenet, og så er man tilbage til normalt e-arkiv. Mm-hmm. Og man kan over tid også med NemFaktura Plus jo, hvis man starter op med det, få konverteret en masse bilag, få dem ind som e-faktura, få sat hjælpetekster på og så videre, kommer ind i den arbejdsgang og betaler, så kan man begynde at kigge på den efterhånden lange liste af leverandører, man har i e-faktura, som man blev konverteret og sige, er der nogen af dem her, som lige så godt kunne sende en e-faktura direkte, uden om NemFaktura. Også fordi der er en omkostning ved NemFaktura Plus på 5 kroner per bilag, der konverteres, som så bliver retfærdiggjort af muligheden for at kunne straks bogføre PDF-bilag, som man ellers ikke ville kunne få ind som e-faktura på grund af leverandøren, og muligheden for at kunne betale alle fakturer på en og samme arbejdsgang. Der er blevet lavet hvad på, eller man har flere traktorer til reparation, skal man så gætte sig frem til, hvis man ikke ved det, eller er det bedre at lade være med at skrive? Ja, hvis jeg lige skal opsummere spørgsmålet. Nu er faktisk den e-faktura, som Kasper han viste inde i vores test her, som vi heldigvis lige kunne få adgang til. Der står jo ikke lige præcis, hvad det er for en traktor. Det skal man jo så måske vide. Og i nogle af de tilfælde, der er det klart, der er det rigtig fint at have fået den originale PDF-bilag med, hvor der typisk også lige står en kommentar på i toppen eller bunden af de her varelinjer, omkring hvad det er for en traktor, der er lavet, og hvad det er, der er lavet på den her traktor her. Det er altså også muligt for leverandørerne at sende den her form for information med de her e-fakturer her. Og så vil det stå enten i form af varelinjer, eller under nogle yderligere oplysninger. Så der er rig mulighed for
at udfylde nogle af de her informationer, man ellers også får på en PDF-bilag på de her e-fakturer her. En anden ting, Peter, kunne vel også være, jamen, vi har ikke et behov for at se, jamen, hvad har vi brugt på John Deere-traktoren, hvad har vi brugt på Massey Ferguson-traktoren. Jamen, så vil vi jo bare oprette en hjælpetekst, som hedder vedligeholdelse af markredskaber. Ja, markredskaber eller vedligeholdelse traktorer. Ja. Er det traktoren til marken, eller er det traktoren til stalden? Tit og ofte, når vi snakker e-faktur, så tænker man jo også opsplitning langt hen ad vejen. Men det behøver der slet ikke at være tale om. Nej. Altså det kan være vedligeholdelse traktorer, vedligeholdelse staldinventar, på et meget mere overordnet niveau end ned i detaljen. Og så er det klart, så går man også fra måske at have, hvis man havde hjælpetekster til hver enkelt traktor, fra at have 10-15 hjælpetekster til kun at have en eller to. Men er det så smart, Peter, hvis jeg alligevel ikke vil køre det ud på nogle forskellige traktorer? Det er klart, at muligheden for at opsplitte bliver gjort nemmere ved e-fakturerne her. Også fordi, som du sagde tidligere, man sidder jo selv med den bedste viden om, hvor er det lige, at den her udgift, den hører hjemme. Så skal man ind og kigge på fordelene ved at have betalingsløsningen også. Ja. Men man kunne måske også argumentere for, at at en e-faktura måske altid er bedre end en almindelig PDF-bilag. Den er i hvert fald mere struktureret. Ja, og kommer jo også bedre over i Ø90 end den almindelige PDF. Og selvom vi ikke splitter bilaget ud på en traktor, jamen, så giver vi den jo stadigvæk et kontonummer. Det har vi jo kun muligheden for over på de almindelige PDF'er, hvis vi skriver en tekst over i banken, som godt kan give det her misvisende blik på ens kontoudskrift, som ikke alle er alt for meget for. Så hvis man gerne vil af med at skrive tekster i banken, i hvert fald på langt størstedelen af tilfældene, jamen så kan man jo skrive teksterne herover på e-fakturen i stedet for. Med e-fakturen, der får du jo bogført dine udgifter. Betalingen, den er sådan set lidt underordnet. Man kan gøre det rigtig smart med betalingsløsning, men den er i princippet lidt underordnet. Den skal kun ind i bogføringssprog, ind og udligne en mellemregning. Udgiften her, den er blevet bogført på udgiftskontiene, og det man skylder sin leverandør på sådan en e-faktur, det bliver sat ind på en konto. Når man har betalt i banken, så kommer posteringen fra banken jo ind i bogføringsprogrammet, og skal egentlig bare sætte det man skylder leverandøren her i 0. Peter, hvad gør jeg, hvis jeg nu har kontaktet en leverandør, som regelmæssigt sender mig regninger, men jeg har tilmeldt den på betalingsservice eller på leverandørservice? De kan også sagtens komme ind som en e-faktura. Det man skal være opmærksom på i det tilfælde, det er den her betalingsmåde hernede. Der er rigtig mange leverandører, de er som gode til at markere på en e-faktura, jamen den har en anden form for betaling end en kontooverførsel eller en girokort betaling. Så der vil det være angivet, at den her faktura her, den bliver betalt via leverandørservice. Det vil sige, at den har sådan set ikke nogen betalingsoplysninger med. Så er der nogen, der sender en e-faktura med betalingsoplysninger, med et girokortnummer eller et kontonummer, selvom leverandøren er tilmeldt betalingsservice. Og der skal man lige være opmærksom, hvad er det lige for nogle leverandører, man har på betalingsservice. For i det tilfælde, den er tilmeldt betalingsservice, og der er betalingsoplysninger med, så skal man ikke lige gå op og trykke bogfør og betale. Så vil du få den betalt 2 gange. Men som udgangspunkt, Peter, hvis der nu står hernede, at den ligger på leverandørservice eller betalingsservice, hvis man så siger bogfør og betal, så vil den blive filtreret fra? Så bliver den filtreret fra, ja. Godt. Det gør den. Og det svarer jo egentlig bare til, at den er blevet bogført uden betaling. Så det er op til leverandøren at lige sørge for at få angivet de rigtige oplysninger på de her, på de her e-fakturer her, når de sender dem afsted. Og det, som vi vil sige med det, det er vel også, at det hænder. Det er sjældent, men det hænder, at der kommer et indbetalingskort eller et registreringskontonummer på hernede. Langt størstedelen af dem, som I er tilmeldt på betalingsservice eller leverandørservice, der vil det altså være markeret hernede, og hvis I vælger at bruge bogfør og betal, så vil de blive filtreret fra. Hvis man derimod har bogfør og betal-knappen, så skal man jo bare være opmærksom, når man står over i banken, altså i ens netbank, og skal betale ud fra den her kvittering, som man har fået fra Sumax. Netop.
Ellers så kan jeg også se, at vi er gået lidt over tid, Kasper. Ja. Og Katrine, nu kigger jeg ned på Katrine, som sidder og roder med teknikken her, som sædvanligt, om der er flere spørgsmål, der er kommet ind. Ellers så er der jo altid en opfordring til, at I skal tage kontakt til os. Vil du lige runde det her godkendelsesflow, Kasper? Ja. En ny ting i Sumax, Ja. som kommer om et øjeblik, men som måske kan løse et behov for mange. Ganske kort. Hvis vi har et bilag, som er inde i Sumax, men vi har en driftsleder, en direktør eller bare en tredjepart, som skal godkende bilaget, inden det kan betales, så kan vi vælge at markere bilaget, og så har vi fået en knap herovre, der hedder send til godkendelse. Så vil bilaget blive sendt over i noget, der hedder Roger, eller ind på kundens mail, hvor han så vil kunne se, at der er kommet noget over i Roger. På bilaget, der bliver liggende i Sumax, der vil den få en status herovre, som hedder afventer godkendelse. Når bilaget det bliver godkendt inden for Roger, så vil det komme tilbage herover med godkendt over i statusen. Hvis vi lige prøver at kigge over i Roger, så kan vi se herover, at der er blevet sendt et bilag afsted. Øverst for her, der kigger jeg bare meget overordnet. Jeg kan lige se, hvad er det for et beløb, og jeg kunne måske læse ud fra teksten heroppe. Nu kan jeg se, at det er Mørkledet, som har sendt en regning. Så kunne jeg jo vælge bare lige at skrive en note eller lade være, og så enten sige godkend eller afvis. Jeg kunne også vælge at åbne bilaget op, og så vil jeg kunne se pdf'en, ligesom jeg vil kunne se den over i Sumax. Og igen, så skal jeg selvfølgelig tage stilling til bilaget. Hvis jeg synes, at den skulle betales, så sender jeg den jo tilbage med godkendt, og hvis jeg synes, at der er en uoverensstemmelse i regningen, så vil jeg jo vælge at afvise, sådan så at personen, som sidder foran Sumax, ikke betaler regningen. Roger eller godkendelsesflow findes også på en app, sådan så at man kan have den med i lommen. Det her det er et lille udklip fra appen af, hvor vi kan se, at der er kommet 4 fakturer, som skal godkendes. Det har en total værdi på 32.346,71 øre. Og der kan vi så åbne hver enkelt bilag op. Hvis, nu kan I se, at der er 3 prikker hernede, så kunne jeg have scrollet til højre, og så vil jeg få flere informationer. Men så kan man faktisk ude fra stallen af, eller ude fra marken, vælge at sige godkend eller afvis. Det skal selvfølgelig siges, at Roger, altså det her godkendelsesflow, det er ikke noget, som vi lancerer endnu. Det er noget, som vi stadigvæk arbejder på, og som vi har i test, men noget, som vi håber på, at vi kan tilbyde til jer. Ja, og hvis man allerede nu ser, at der er måske et behov, jeg kunne få dækket her. Jeg plejer at printe regningerne ud og lægge dem ud på køkkenbordet til godkendelse hos mine medarbejdere. Eller til min mand. Eller til min mand. Så tag endelig kontakt til os og få vist, hvordan en digital måde at gøre det på kunne være med udgangspunkt i Sumax. Ja. Og hvis man generelt bare har nogle spørgsmål, enten til e-fakturerne, NemFaktura Plus eller Roger, så sidder vi også alle 5 klar til at kunne besvare nogle spørgsmål. Det kan også være, at man aktivt siger, jeg vil gerne i gang. Hvordan gør vi lige sådan rent praktisk? Jamen så prøv at tage kontakt til os, og så skal vi nok prøve at guide jer. Jeg vil anbefale, at I ringer ind på vores hovednummer, det vi har stående øverst for her, fordi at så vil en af de her 5 kunne tage telefonen. Man kan selvfølgelig også vælge at kontakte os individuelt, men det smarteste er nok at tage den her op på support-telefonen. Så er det mest dig, Kasper, der tager telefonen, ikke også? Det er typisk mig, som er den mest aktive bruger inde på support-telefonen af en eller anden årsag. Det er fordi vi andre vi er ude at køre. Ja. Eller mailen, og så er der også en af os, der følger op, og vi kan bedre uddelegere til den, der har, spidskompetencerne inden for det, man nu lige spørger om. Eller den, som sidder tættest på. Ja. Kasper, vi er gået langt over tid, så det kan være, at nogle af dem er hoppet af allerede. Ja. Og ellers så vil man altid kunne se eller gense det her webinar efterfølgende, både på det link, man har fået, men også senere på YouTube. Ja.
Det må Vi være håber, det ordet. gav lidt indblik i e-fakturer, både for og måske en lille refresh på nogle af dem, der kun lige modtager en, men måske lige vil have indblik i, hvordan kunne jeg egentlig lige få mere ud af det her. Det der er lidt irriterende, at jeg bare modtager en e-faktura. Kan jeg modtage flere, og hvordan? Og hvordan kan man nemt komme til at få meget større volumen på e-fakturer med den her konverteringsmulighed, NemFaktura Plus? Ja. Har du flere ting, Kasper? Nej, jeg tænker, at det var ordene for i dag. Det er godt. Ellers så tag fat i os. Tak for i dag. Tak for i dag.